at det er jo også noget at være jøl, det jeg får sagt. Og der er en chance, og OB kommer foran 1-0. En meget simpel bold, der bliver smidt ind foran af Silla Holst og Benedikte Moss. Hun står bare ind i feltet. Bum. 1-0 til OB. Målscorer Benedikte Moss. Jeg beklager, at jeg ikke lige fik kommenteret opspillet her, men jeg sad simpelthen og var ved at koncentrere om... Og en afslutning på mål. Den er stadigvæk at nå linjen, og Julie Haugaard får afvist den til sidst. For at få fundet Silla over modsat, som I ved skal ind i banen. Og får egentlig fundet Hanna Alder, som forsøger at komme igennem der, men det lykkes ikke helt for hende. Og Sundby får afvist det fint. Og kommer igennem til, og Hanna Adler er enormt tæt på og kan gøre det til 2-0 for OB. OB for afslutning fra Sundby, der umiddelbart ikke bliver særlig farlig. Første kamp her i gensidig kvindeliga kvalifikationsspillet, og så er det OB af og utrolig tæt på, at Sundby får gjort det til på sine dueller, og det er jo det, OB også er kendt for, at de rigtig gerne skulle være duelstærke. Fint vundet der, og Silla Holst kommer ind i frem på feltet. Der er bare ikke nogen med, hun skal gøre det hele selv. OB var slet ikke klar på den omstilling der, og får slet ikke nogen med i den... Og hun er en af de spillere, som ikke vælger at spille med håret opsat. Og Julie Haugaard er ved at... Julie Haugaard taber bolden fremad i et opspil, der så gør, at Sundby kan gøre det til 1-1. Sundby kommer igennem over på kanten og prikker bolden ind for en mål. 2-1 til Sundby. Benedikte kommer hele vejen over til Silla, der næsten kan få prikket den i mål. OB får ind i... Og hvad gør vi så? Ikke rigtig en... Frida Wang afslutter. Langt udefra bliver ikke rigtig til noget. OB har frispark ud i siden, der kommer ind over på et indlæg. Og Julie Haugaard er helt fri. Sundby har en afslutning på mål. Line Andersen vælger at bokse den ud i feltet igen, i stedet for at forsøge at gribe den. Her på et hjørnespark fra Sundby, der kommer ind i feltet. Hvad sker der så? 3-1 til Sundby. OB får ikke afvist det indlæg der. Der gør til noget her. Kan ikke helt blive enige om, hvem det er, der egentlig skal tage bolden, og Pernille Pedersen kommer frem til en afslutning. De sidste 10 minutter her, anden halvleg. Hvis OB de bare skal i banen, og det kan næsten komme... Sille kommer først på. Silla får scoret til 3-2. 2-3. Fint lagt ind af Silla Holst. OB spiller. Dagens kamp er blevet afsluttet, og det ender med en 3-2 sejr til det rødt kort. Af en eller anden årsag. Årsagen ved vi ikke. Men rødt kort til OB's træner Peter Pedersen efter slutfløjt.